All day, how long you need to spar? All day, how much time you spend at the mall? All day, how many minutes do you got in the car? All day, how long they keep you in the car? All day, check you get this job. All day, TPO, how long you been at? All day, nobody can. All day. Interesserer først i det blå hjørne. Var der Svabe i København? Marco Bier! Hans modstander i det røde hjørne var vejgymniker Jonas K. Nielsen! Level changes, hele lortet. Nej, det er det der. Og så vinkel lidt ting. Godt, så Jonas! Så Jonas! Så er det rigtig godt. Så Jonas! Nu 22. Få hånden ud med en højre arm. Få hånden ud med en højre arm, og så vil du over til mig. 32 tilbage, Marco. Ja, flot. Brug det der, brug det der. Væk på buret, væk på buret. Væk på buret, væk på buret. Så bruger du til at komme op i toppen. Bare kom på toppen, hvis du kan det også. Handvejde. Handvejde.